Kender du det, når du lytter til Spotify, finder rytmen i en afspillingsliste, og så pludselig afbrydes af en reklame? Det var præcis det, du lige oplevede. Bogstaveligt talt. Men med Spotify Premium bliver du fri for reklameafbrydelser. Som denne. Prøv det gratis i 30 dage og bliv fri for reklamer som denne. Det lyder godt. Tryk på banneret nu for at få flere oplysninger.
So tell me what I want to hear. No, wait, let's just leave it there. You know I'm not good for you.